Nej. Jo, jo, de har lavet en meget, meget dygtig pæn. Åh, prøv lige at se, nu kommer de. Åh, oh, fuck, der er mange. Hvor mange har lavet vi til at gemme mig bag? Selvom vi har det der tre. Nej, nej, vi har, vi siger bare, at vi har et kamera og altså med på os, så det må ikke små. Hvor er det simpelthen, Sjælle, hun synes, du får os. Okay.